En gang viste Herren sig ved Mamres ege for Abraham, mens han sad i teltåbningen på den varmeste tid af dagen. Han så op og fik øje på 3 mænd, som stod der, og da han så dem, løb han dem i møde på teltåbningen og kastede sig til jorden for dem. Han sagde, Herre, hvis jeg har fundet noget for dine øjne, så gå ikke din tjener forbi. Lad mig hente lidt vand, så I kan få vasket støvet af jeres fødder og hvile ud under træet. Så kommer jeg med lidt mad, så I kan styrke jer, nu da jeres vej falder forbi mig, jeres tjener. Bagefter kan I drage videre. De svarede, gør blot, som du siger. Abraham skyndte sig ind i teltet til Sara og sagde, tag hurtigt 3 dil fin mel, ælt det og bag brød. Selv løb Abraham ud til kvæget og tog en god og fin kalv. Den gav han til karlen, som skyndte sig at tilberede den. Derpå tog han tykmælk og mælk og den kalv, som var blevet tilberedt, og satte det for dem. Selv stod han hos dem, mens de sad og spiste under træet. Så spurgte de ham, hvor er Sara, din kone? Abraham svarede, hun er inde i teltet. Da sagde han, næste år ved denne tid kommer jeg tilbage til dig, og så har din kone Sara en søn. Sara stod og lyttede i teltåbningen bag ham. Nu var Abraham og Sara gamle, højt op i årene, og Sara havde det ikke længere på kvinders vis. Sara lå ved sig selv og tænkte, skulle jeg virkelig føle begær, efter jeg er blevet affældig, og min herre er blevet gammel? Men Herren sagde til Abraham, hvorfor ler Sara og tænker, skulle jeg virkelig få børn nu, da jeg er blevet gammel? Intet er umuligt for Herren. Næste år ved denne tid kommer jeg tilbage til dig, og så har Sara en søn. Men Sara løj. Jeg lå ikke, sagde hun, for hun var bange, men han svarede, jo, du lå.